Ja, vi hedder B13, og nu skal vi synge Cool Jul med Pebeller fra Pyroset. Hvorfor sidder han og lærer? Når det lille stuen er det virkelig sjovt sker. Et blæseliv og efterforudset og trist. Selv julemanden ligner efterhånden en turist. De blide juletoner og kagemænd og koner af gamle traditioner. Men hvorfor skal julen altid ligne den vi er sidst? Ligger den gang i den sang i den mere varme genre til mange. Nissehånd og ud med nisserne. Ud med nisseskæg, det er livet fuld af mød. Jeg vil have gang i den, mere bedre farver den lang i. Og hvorfor skulle man blive sammen i det jul? Gør ligesom jeg, og julen bliver cool. Læserejse, jeg vil gå en tur hen. Vi læserejser altid, men kommer hjem igen. Og hvorfor muren når den kunne være violin? Og hvorfor er den spids, når det kunne være på skæld? Nu er fjernet på en juletræ og stjerne. Det er højst det moderne. Når jeg vil lege til at høre på musik og danse til. Jeg vil have gang i min sang i den flere rammer sang og tilbage. Som har ud med næste ud med næste skrive, vi er livet fuld af mød. Vi har gang i det bliver fest og farve den gang. Hvorfor skulle man klæde sig på lille jul? Gør det som jeg, at julen bliver mens jeg siger jeg vil have gang i den sang i den mere og sang og til barnet. Ud med næste hånd, tag ud med næste ud med næste skridt, det er livet fuld af mød. Jeg vil have gang i den mere fest og farve den gang i. Og hvorfor skulle man klæde sig på lille jul? Gør det ligesom jeg.